Så er vi på. Men først vil jeg sige tak, Ole, fordi at du tør. Ja, det siger jeg kun, fordi nogen af jer kender mig, men der er også nogen, der ikke kender mig. Men lad os starte med det sammen. Bare vi bare giver dig, og vi bare proklamerer, at du er. Helligånden, gør det, du vil. Vi bare giver dig ære. I Jesu navn. Amen. Ja, som Ole siger, eller sagde, så kommer min yndige hustru og jeg ud i livets kilde normalt. Til hverdag, der er jeg afdelingsleder på noget, der hedder Udviklingscenter Esbjerg. Det er udviklingshemmet, jeg arbejder med til hverdag. Og når jeg ikke er der, så er jeg hjemme eller i kirken, så det er ligesom det, der foregår for det meste. Hvem er jeg ellers? Ja, det finder vi. Det kan vi snakke om bagefter. Det er ikke så vigtigt, hvem jeg er. Men Ole, han tog jo chancen. Og det var dengang, vi havde alle tre kirker sammen hernede. Da Ole kom hen og sagde til mig, Kim, kunne du ikke tænke dig? Så sagde jeg, jo, det kunne jeg da godt. Det skal vi da lige finde ud af. Og så står jeg her i dag. Og siden den dag har jeg sådan haft det her med, du skal ned i Pinsekirken. Gud, hjælp mig. Hvad skal jeg gøre? Så egentlig så skal jeg bare sige, du skal bare slappe af. Okay, det forsøger jeg så på. Nej, grunden til, at jeg siger det her på den her måde, det er, jeg føler, jeg kommer her med et mandat. For jeg har bedt for jer. Jeg har sagt, Gud, hvad er det? Hvad er det, du ønsker at fortælle dem, du elsker, som kommer i Pinsekirken? Hvad er det, du ønsker at meddele dem, når jeg står her? Og jeg har jo, som jeg sagt, så har jeg bedt for jer, og jeg har fået et billede. Jeg ved ikke, hvoraf Pinsekirken i Esbjerg kommer. Jeg kender ikke jeres historie. Jeg ved ikke, hvad grundlaget er. Men jeg har bedt, og jeg har sagt, Gud, du må virkelig vise mig. Vis mig, hvad det er. Jeg ved nemlig, at Gud har Esbjerg på hjertet. Jeg ved, at Gud har Pinsekirken på hjertet. Hvor her Gud, han kigger på Esbjerg, og han har en plan, han har en mening, han har noget, han vil her i byen. Og I er en vigtig del, ligesom alle de andre kirker, af det, som sker. Derfor er det jo en enorm fryd, når man så hører, at sådan noget som gadearbejde, det er, som det er. Og helt ærligt, det fryder mig at høre sådan noget. At se sådan en... Hvor er Nico henne? Er han gået? Nej, han sidder der. Se sådan et ordentligt brød, som Nico står heroppe og siger noget. Ved du hvad? Det fryder mig. Det fryder mig virkelig. Så Gud velsigne jer for det, I gør, fordi I gør noget, der er vigtigt. Og jeg ved bare i mit indre, at det har endnu større potentiale, end det, I ser lige i øjeblikket. Men som jeg sagde, hvad er Pinsekirken for en størrelse? Hvad er det Gud, han ser? Er det ikke sådan, vi har det nogle gange? Gud, personligt, Gud, fortæl mig, hvad er det, du ser i mig? Er det ikke det ønske, vi har at vide? Hvad er det for et billede, Gud, du har, når du kigger på mig? Hvad er det, du vil med mit liv? Eller er det kun mig, der har det sådan? Og sådan har vi det egentlig, så skulle vi også have det som kirke. Gud, hvad er det, du har lagt ned i os? Hvad er det, der er vores fundament? Ja, det er Kristus. Men der er en eller anden ting, vi er sat her for at gøre. Vi har ikke bare været en tilfælde. Det er ikke et tilfælde, du sidder her. Det er ikke et tilfælde, du er her. Det er ikke et tilfælde, du har mødt Kristus. Alle sammen har en grund. Alle sammen har noget. Vi skal noget. Vi er her ikke bare for sjov. Amen. Nå, jamen, det er Ole og mig. Vi er her ikke for sjov i hvert fald. Altså, Ole, han I skal ikke være bange for mig. Jeg er en meget alvorlig person. Jeg laver sjældent grin med. Bare spørg min kone. Hun siger, ja, du er så alvorlig hele tiden. Og det har jeg også. Jeg prøver på at lave det sjovt, men det er kun for at gemme mig lidt. Prøv at høre, vi sidder og tænker nogle gange. Kender de her tanker, når man kigger på menighed og tænker, hvad er det her for noget? Gud, hvad er det, du vil? Vi vil så gerne have retning og mening med det, vi gør. Amen. Vi vil noget med det. Vi er blevet givet et liv. Og det her liv skal betyde noget, mens vi lever.
Lad mig give dig en enorm åbenbaring. Du har et liv her på jorden. Hvad gør du med det? Du har et liv. Og det liv har betydning for evigheden. Mens jeg har bedt, så har jeg fået det her billede. Og jeg, det bliver ved, hver gang jeg har bedt for jer, så er det her det er dukket op. Og jeg ved ikke, om det er det, der var starten på Pinsekirken. Men jeg har bedt, og jeg bad igen i morgen, så det var samme billede, der dukkede op. Jeg sagde, Gud, hvad er det, du ser? Og jeg har en stor brønd. Pinsekirken er en brønd. Hvad skal vi bruge det til? Det skal jeg nok vise jer. Fordi det har nemlig meget stor værdi, det her. En brønd. Gud ser en brønd. Og en brønd har betydning. Men det kommer vi ind på, fordi samtidig med, så sidder vi jo alle sammen med tanker. Har I nogensinde haft tanker om, hvorfor er vi her? Hvorfor gør vi det, vi gør? Hvad skal jeg? Det har jeg i hvert fald siddet med nogle gange. Kender I Gideon? Er der nogen, der har børn, der hedder Gideon? Det er sådan noget helt andet. Det var mere ham Gideon fra Bibelen, jeg tænkte på. Altså, der er en Gideon i 1. Mosebog 26. Det er ligesom ham, jeg tænker på lige nu. Fordi han er en meget speciel mand, og jeg vil godt tage ham frem, fordi nogle gange så er vi ligesom Gideon. Israel er under angreb af de omliggende folk. Et af folkene, det er midianitterne. Nu kigger jeg lidt på, hvad Midian betyder på originalsproget. Det betyder strid, splittelse, uvenskab. Så Israel som folk, nu bruger jeg billedtale nu her, fordi vi kan jo godt gå det her og sige, men Israel er et billede på kirken. Er kirken under angreb? Ja, det må vi sige, det er vi. Og det har vi været hele tiden. Der er ikke noget nyt i det. Det kan ikke komme bag på ret mange, at det er vi. Vi er alle sammen under angreb. Men her er Israel under angreb af midianitterne. Det vil sige, der er splittelse, der er uvenskab, der er strid. Og det er nogle gange også det, vi kan opleve i en menighed. Det er, at der er splittelser. Der er strid. Der er uvenskab. Der er forskellige fronter, der vil noget. Men det er ikke det, Gud vil. Gud vil have det samlet, så det gør noget sammen. Der er frygt. Prøv at tænke, når jeg tænker på Gideon, hvor mange landmænd har vi herinde? Jeg ved godt, vi er inde i byen. Men det kunne jo være, der kom nogen uden for byen. Er nogen landmænd? Er nogen, der har kendskab til landbrug? Åh, der er nogle stykker. Godt. Hvor dum er man, når man står og tærsker korn i en silo? I ved godt, hvad det siger, at tærske korn. For dem, jeg ikke ved det, det vil sige, man slår på kornet og kaster det op i luften. Og når man kaster op i luften, så er det meningen, at kernerne skal falde ned, og avnerne skal blæses væk. Men hvis man står i en silo, hvor meget vind er der så? Ingen! Så Gideon, han havde ligesom ikke rigtig grebet det her, men han var så bange, så han var nødt til at gøre det. Det var det, han ville. Han var bange for de her folk, der var omkring ham. Han var optaget af det her hele tiden. Han var bange. Men det, der er, altså, det jeg godt kan lide ved Gideon, det er, da Gud træder ind på scenen, så sker der noget med Gideon. Har du nogensinde haft det sådan, at når Gud han ligesom viser sig, så begynder du at stille spørgsmål? Ja, Ole han nikker. Det gør jeg også. Jeg kender også godt det her med, at Gud han ligesom kommer ind på scenen og så siger, men Gud, hvorfor har du så ikke? Du har ført os ud af Israel, og så har du ikke været med os, og så har du ikke, og hvorfor gør du ikke, og hvorfor bliver det her ikke? Er nogen, der kender det? Har I nogensinde selv stillet de spørgsmål i jeres eget liv? Eller sidde og kigge på kirken og sige, Gud, du har sagt, men hvorfor? Jeg kender det i hvert fald for mit eget liv. Det sjove er, at når englen eller herren, jeg tror faktisk, det er Jesus, der kommer til ham. Der står en herrens engel, men der står også herren. Så der er flere ting i det her. Men det sjove er, det er, at han, når han begynder at tale, da de begynder at tale sammen, Gideon hører overhovedet ikke efter. Det første, der sker,
det er, at englen sætter, viser sig for ham og siger, Herren er med dig, tapre kriger. Jeg kunne lige have forestillet mig, at han står derinde og tærsker. Så kigger han sig rundt ind i siloen. Han ved godt, han er alene. Hvad står der og kigger? Jeg ved, hvem han snakker til. Det er ikke mig. Jeg er skide bange. Jeg står hernede og har gemt mig. For jeg er bange for midianitterne. Jeg er bange for det, det gør ved vores folk. Men han stod dernede, og Herren talte til ham. Og så begynder de her spørgsmål. Hør, hvis Herren er med os, hvorfor har alt det så ramt os? Hvor er alle de under, vores forfædre har fortalt os om? Det kender vi ikke, den der vel. Hvor er alle miraklerne, som vi har hørt om, der sker, når Helligånden bevæger sig? Hvorfor er Gud ikke med os? Vi kan ikke se det. Prøv at høre her. Bare det, at Nico og de andre stod heroppe og fortalte det. Prøv at høre, det er et mirakel. Hvad er det største mirakel? Det er et menneske, der bliver frelst. Det er et mirakel. Er du blevet frelst af et mirakel? Men vi stiller os nogle gange de her spørgsmål. Og Gideon, han stillede rigtig mange spørgsmål til det her. Og alligevel så fortsætter Herren med at tale. Han siger først, Herren er med dig, du taber kriger. Han siger, drag afsted i din styrke, så skal du frelse Israel fra midianitterne. Det er mig, der sender dig. Jeg vil være med dig. Du skal slå midianitterne alle som en. Det, jeg vil have, I skal se, det er, der er forskel på den måde, som Gideon ser sig selv. Og den måde, som Gud ser ham. Hvad er sandheden? Jeg tror, Ole har læst historien. Og det er nemlig rigtigt. Fordi hvis Gud siger noget, så er det det, der er sandhed. Amen. Gud er Gud. Kan vi føle det anderledes? Ja. Kan vi se det anderledes? Ja, det gør vi mange gange. Men det, der kom ud af det her, det var jo, at Gideon forandrede sit syn på sig selv og gjorde det, Herren sagde. I 2. Korinther 3:18, der står der, at vi forvandles til det billede, vi ser. Nu er jeg pædagog uddannet og arbejder med mennesker. Og jeg vil love for, det er en af de der sandheder, som Bibelen har, som passer i virkeligheden med alle mennesker. Alle mennesker forvandles til det billede, de kigger på. Det er ikke bare kristne. Det er også alle dem derude. Lige fra de er helt små, og selvom de er voksne. De forvandles til det billede, de sætter foran sig. Det, de vil kigge på, det er det billede, de forvandles til. Så spørgsmålet er blandt andet i dag, hvad er det for et billede, som du kigger på? Hvad er det, du vil forvandles til? Fordi det, du sætter foran dig, det er det, du bliver. Så kan du vælge at tage det, som du selv tænker, eller du kan vælge at tage det, som Gud tænker om dig. Præcis på samme måde som med Gideon. Jeg prøver at tage en anden person frem. Kender I, I kender godt, nu tager vi Peter fra Bibelen. Ikke alle andre Peter, men altså Peter fra Bibelen. Peter i Nye Testamente. Ham, som Jesus kaldte. Hvis I prøver, jeg er jo den gamle skole. Jeg har ingen iPad, jeg har iPaper. Og så er den der, hvor jeg stadig bruger Bibelen. Jeg bruger heller ikke overhead. Ved I hvorfor? Jeg er gammeldags. Ole han sagde også, jeg er i den gamle skole, siger Ole. Så jeg tænker også bare, ja, du skulle vide, skulle du. Jeg er også den, der holder halvanden timers møder. Det er jeg opdraget med. Jeg har gået på livets ord, nemlig. Så hvis der er nogen, der er bange for livets ord, så er det for sent. Jeg er kommet ind nu. Jeg nød for resten af tiden derop. Men Peter, jeg synes Peters historie, for jeg kan godt lide Peter, fordi jeg har fundet ud af, at jeg ligner Peter på mange måder. Jeg var mange år, jeg kæmpede imod det her, og kende Peter og vide, at det egentlig ligner mig. Og jeg synes jo ikke, alt jeg så ved Peter var det fedt, men jeg kan se, at det ligner mig mere og mere. Jo ældre jeg bliver, kan jeg se, at der er rigtig mange ting omkring Peter, som jeg også finder i mit eget liv. Det første, vi skal se på, det er Peter i Matthæus 16:18. På det her tidspunkt, der har Jesus kaldet Peter, og Peter er en af disciplinerne, de følger sig.
Der har været nogle diskussioner, de har været igennem en masse ting sammen. Og Jesus har stiller det her spørgsmål til disciplene, fordi der har været nogle der diskussion har været, hvem er Jesus? Han spørger, hvem siger folket jeg er, og de nævner forskellige. Og så vender Jesus det lige om og siger, men nu når I følges med mig, hvem siger I, at jeg er? Og Peter, han er rimelig hurtig, han får hånden op med det samme og siger, men Jesus, du er den levende Guds søn. Og så siger Jesus til ham, Peter, det har kød og blod ikke åbenbaret for dig, men min himmelske far. Jeg kan godt se, at Peter, han, der ramte jeg rigtigt, hold fast. Og så kigger Peter rundt på de andre og siger, jeg kan. Jeg er noget. Jeg er hurtigere end jer andre for det første, og Jesus siger, at Gud han har talt til mig. Så Peter har jo en eller anden veltilfredsstillelse ved, at Jesus han siger sådan her. Men det, der er det sjove omkring Peter, det er, at der går lige 5 vers. Så begynder Jesus at tale om, at han skal korsfæstes. Han skal dø. Og hvad sker der så? Så tager Peter fat i ham, fordi Peter han er jo noget nu. Han har lige fået en tilgodeskendelse for Jesus, at han faktisk er en blandt disciplene, som ligesom er et eller andet. Så Peter han tager fat i Jesus og trækker ham lige over i det ene hjørne og siger, altså Jesus, hvad er du snakker om? Det kan overhovedet ikke komme på tale, at du skal dø og korsfæstes. Hvad er det for noget? Og hvad sker der så? Prøv at se i vers 23. Så siger han, vi bag mig, Satan. Du vil bringe mig til fald, for du vil ikke, hvad Gud vil, men hvad mennesker vil. Peter var heldigvis så smart, at han taget Jesus til side. Der var ikke nogen af de andre, der hørte det her. Men det har været lidt af et slag at få. Vi fortsætter historien med Jesus og Peter, fordi de fortsætter. Jesus er jo meget sådan, det sagde han, og så var der ikke mere der. Omkring påskemåltidet, der sker der nogle ting, der er ret vigtige for den her illustration. I Johannes 17:23, I har jeres bibler med, ikke også? Ja, det er sådan min opdragelse er. Men man har den på iPad'en, eller på iPhone'en, eller hvad det nu hedder, det kan jo også lade sig gøre. I Johannes 17:23, her siger Jesus, for at kunne forstå historien omkring Peter, og kunne forstå Guds hjerte, hvem Gud er, og hvordan han ser på os, så er det her et enormt vigtigt vers, faktisk. Der står, jeg i dem, og du i mig, for at de fuldt ud skal blive et, for at verden skal forstå, at du har udsendt mig, og elsket dem, som du har elsket mig. Det Jesus han siger her til disciplene, det er, I er elsket på præcis samme måde, som jeg er elsket. De havde taget imod Jesus, de fulgte ham. Du har taget imod Jesus, og jeg går ud for, at du følger ham. Det vil sige, vi er elsket på præcis samme måde, som Jesus er elsket. Du og jeg, vi er elsket på præcis samme måde. Det er jo enormt svært at forstå det her. Det er sådan ligesom vi har en mental blokade, når vi siger, at jeg elsker lige så meget som Jesus. Når jeg kigger på, hvad Jesus han gjorde, og hvad han formåede, så elsker Gud mig på præcis samme måde. Fuldstændig på samme måde. Det var nemlig ikke længe efter. Hvis vi går til Matthæus igen. Vi fortsætter historien. Vi prøver lige at lave en tidslinje her. Det her, det var påskemåltid. I Matthæus 26 igen. Der siger Jesus til dem alle sammen. Det, jeg synes, der er så forunderligt, det er det her. Hvis man læser mellem linjerne og begynder at forstå, hvad det Jesus han egentlig er, han siger og han gør, og forstår, at det hjerte, han har, det gælder os alle sammen. Ved Gud alt? Kender Gud alt? Jesus er Gud,
Det er vi enige om, ikke også? Det vil sige, at Jesus han kendte alt. Han kendte deres hjerter. Han vidste, hvad de indholdt. Han vidste, hvad ville ske. Han vidste på forhånd, han skulle korsfæstes, han skulle dø. Og han ved også, hvad deres reaktioner er. De har spist påskemåltid sammen. Og så siger Jesus det, til det her, i nat vil I svigte mig, for der står skrevet, jeg vil slå hyrden ned, så fårene i jorden spredes. Og hvad sker der så? Alle, Peter og alle sammen siger, nej Jesus, selvfølgelig vil vi ikke det, vi følger dig. Vi vil følge dig fuldt ud. Vi vil ikke holde os tilbage. Vi kommer ikke til at svigte dig på nogen som helst måde. Jesus fortæller dem, hvad der vil ske. Samtidig med, så siger Jesus til Peter, Peter, jeg har bedt for jer. Jeg har bedt for dig, fordi Satan er ude efter jer. Han vil forsøge at slå jer. Det står i Lukas evangeliet, at han er i Lukas 22. De forlader påskemåltidet, de går videre. De går ud i Getsemane. Og der siger Jesus noget meget vigtigt til Peter. Jesus er lige ved ude at bede, han kommer tilbage. Og han, hvad gør disciplene? De ligner os alle sammen, ikke? Har I prøvet det der med, at man skal have bønnemøde om natten? Hvad siger kroppen? Sov, læg dig dog ned. Du er træt. Det kunne godt være, det kun var mig, der har prøvet det, men det synes jeg, jeg synes godt nok, det kan være svært, det der. Noget af de bedste, jeg har fundet ud af, når man skal sove ved, det er, det begynder at bede. Det er lige sådan, så søvnen ind sådan her, bum, siger det bare, væk. Gør den i hvert fald for mig. Så hver gang jeg begynder, mit hoved begynder at snore, så siger jeg, tak Jesus, så begynder jeg at bede. Så går der ikke ret lang tid, så lukker hovedet ned, og så sover jeg. Men det samme er sket for disciplene. De ligger og sover. Jesus har sagt til dem, bed og våg sammen med mig. Han går bort, han kommer tilbage, og så ligger de og sover. Så siger Jesus til Peter, våg og bed om ikke at falde i fristelse. Og nu kommer det, som I skal lægge mærke til. Ånden er rede, men kødet er skrøbeligt. Det, der fortsætter, det, der så sker bagefter, det er, Judas kommer. Jesus bliver arresteret og taget op til ypperstepræsten. Alle løb væk. Alle, også Peter. Selvom de havde sagt noget andet, så løb de væk. De gjorde lige akkurat det, de sagde, de ikke ville gøre. Men Peter, han var taget sig sammen, og han lusker efter. Han sætter sig ind i ypperstepræstens gård og sidder derinde. Og så kommer den her lille pige. Stiller ham 3 spørgsmål. Og hvad sker der? Jesus bliver fornægtet af Peter. Peter, som var blevet sagt, at han var klippen. Den klippe, hvorpå Gud ville bygge sin kirke. Den Peter, som var lederen for alle de andre. Den Peter, som var i egne øjne en hel masse. Lige pludselig, så har han gjort alt det, som Jesus sagde, han ikke ville gøre. Eller det, Jesus sagde, han ville gøre, men som sagt, det ville jeg aldrig gøre. Er det et nederlag? Kender du til det at stå et sted i dit liv, hvor du har kigget på alt det, som du mente, at, som man mener, at Gud har sagt i dit liv, og det er bare ikke lige, som det skal være? Ja. Er det billede, man har af sig selv, er et andet, end det, som man har hørt? Er man kommer til kort? Jeg tror, vi alle sammen på et eller andet tidspunkt har prøvet at komme til kort. Men det, der er så forunderligt i den her historie, det er, Peter, han trækker sig. Tænk sig, en lille pige fik mig til at fornægte Jesus. Jeg troede, at jeg var noget. Jeg troede, jeg formåede. Jeg kunne ikke holde et eneste løfte til Jesus. Hvis der ikke skal andet til, end en lille pige, som stiller mig 3 nærgående spørgsmål, så fornægter jeg ham, som elsker mig. Så højt. Hvad er det hele så værd? Ligesom Gideon, så trak Peter sig. Peter tog faktisk tilbage til sit eget erhverv. Han tog tilbage og ville være fisker. Og det var ikke bare sådan en lystfiskertur. De var ude at fiske om natten. Hvis man kigger i Johannes evangeliet kapitel 21,
så er de taget ud at fiske for alvor. Det er, han går tilbage til sit eget erhverv. Det, han kender. Og nogle gange, når vi kommer ud i de her pres, hvor vores kød gør noget andet end det, som vi egentlig vil, så gør vi lidt det samme. Jeg må indrømme, jeg er på den galej der, at jeg har mange gange været i pres, og jeg har trukket mig. Så det kender vi alle sammen til på et eller andet tidspunkt. Men Jesus kendte Peter, og Jesus kom til Peter. De har været ude at fiske hele natten. De nærmer sig kysten, og det kan se, at der er en person, der sidder inde på kysten derinde, og har tændt en ild og ved at riste fisk. Og så siger de andre til ham, Peter, det er Jesus. Hvorfor ved I det? Jo, fordi han siger, har I fanget noget? Og det kunne de jo godt kende noget, fordi i begyndelsen af historien med Jesus og disciplene, var det præcis det samme, der skete. Peter kaster sig selv over bord, svømmer ind, for det er jo Jesus. Og den her del af historien er enormt vigtig. For her møder Jesus den Peter, som har trukket sig. Den Peter, som er totalt nedbrudt, som har givet op. Som har sagt, jamen der er ikke nogen af de her løfter. Alt det, du sagde, Jesus, blev til intet på grund af en lille pige. Det første, der sker, det er, at Jesus han går hen. De andre sidder og spiser, og Jesus går hen til Peter og siger, Peter, kom, jeg skal lige snakke med dig. Peter, kan du huske, hvad jeg sagde til dig ude i haven? Og Jesus han kigger på Peter sådan lidt undrende. Hvad er det, du sagde? Tænker du på? Lige akkurat det her, Peter. Kan du huske, jeg sagde til dig, at dit kød det er skrøbeligt, men din ånd er villig? Og så bliver Peter stillet de her spørgsmål. Peter, elsker du mig? Jeg sad og snakkede med Susanne om de her skriftsteder. Og Susanne fortalte mig faktisk en ting, som jeg aldrig havde tænkt på før. Nogle gange så læser vi det her, som om Jesus på en lille smule hård måde kommer sådan lidt småfornærmet og siger, stiller de her spørgsmål, for at være sikker på, at Peter elsker ham. Men jeg tror slet ikke, det er sådan en attitude, der kommer der. Hvis Gud er kærlighed, så er det noget helt andet, der kommer. Jeg tror faktisk, Peter bliver mødt af en Jesus, som siger til ham, Peter, jeg ved, at du elsker mig. Jeg ved, at i din ånd er der et ja til mig, som ingen kan tage væk. Som ingen kan fjerne. Der er i din ånd et ja til mig. Selv om dit kød er skrøbeligt. Selv om du fejler, når du forsøger i dit kød at gøre tingene, så er der i dit ånd et ja, et klart og rungende ja til mig. Peter, elsker du mig? Peter, han krømper sig lidt under det her, fordi det her, han har jo fornægtet ham. Og det vil sige, Jesus, det er godt nok svært, når du stiller de her spørgsmål. Og han stiller ham spørgsmål igen. Elsker du mig? Peter synes ikke, det er sjovt at bestille det her spørgsmål. Fordi han har lavet den her fejltagelse, han har. Og tredje gang, så accepterer, da han bliver stillet igen, så accepterer Peter det her. Og siger, Herre, du ved alt. Du ved, at jeg elsker dig. Hvad er der sker? Peter begynder at forstå det her med det skrøbelige kød og den villige ånd. Det billede, jeg så ved Pinsekirken, den her brønd, jeg vil sige, den er enorm. Altså, den er større end bygningen. Den er højere end bygningen, i det, jeg så. Jeg spurgte Helion, hvad vil du sige med det her? Hvad er du vil sige med det her? Og det, jeg fornemmede, Helion sagde, det var, at nogen går igennem kriser. Nogle af jer, der kan have været tendens til, at det her med midianitterne, splittelse, uvenskab, strid. Men det er ikke det, Gud kigger på. Gud kigger på, på hjertet. Gud kigger på det her, som ligger inde bagved. Gud kigger på det her, hvad er det, Pinsekirken er for? Hvorfor er I her? For der er et formål. Helligånd, hvad var det? Hvad ser du? Og jeg kiggede på den her brønd, og det første, jeg lagde mærke til, var,
Det vand, der var i den her brønd, det er ekstremt klart. Det er krystalklart. Det er, man får helt lyst til at drikke af det. Man får lyst til at hoppe ned i det. Det ser forfriskende ud. Det var helt vildt, det her vand, at kigge på. Det næste, jeg så, det var, at der kom folk. Folk flokkede om den her brønd. Folk kom med flasker, fordi de ville have noget at drikke. Folk kom for at bade i det, for at blive kølet ned, for at blive vederkvækket. Der var mange ting, der skete omkring brønden. Og der, det, som vi hørte i dag, det er jo bare en lille ting af det. Den tredje ting, det var, at ind imellem, så skete der ligesom en eksplosion i den her brønd. I kender godt de her gejser, ikke også? Og det står sådan en vandstråle op. Og jeg blev ved med at kigge på det her og tænke, hvad vil du med det her? Hvorfor? Og det, som jeg fornemmede Helligånden sige, det var, prøv du, hvis du kigger på gejser, når den kommer op, så forstøver vandet sig. Så går det ud over et enormt område. Så berører det utrolig meget. Og samtidig med, så var der hul i brønden. Der løb vand ud til de omgivende eller omliggende områder. Jeg ved, at man spørger Helion, hvad er det, du vil sige, Helion? Så mente Helion mig om Isak. Isak er på et tidspunkt i sit liv, at hans far er død. Abraham er død. Han er gift med Rebekka, og han bosætter sig. Han kommer i krig med det her folk, som hvis konge er Abimelech, og Isaks folk, de finder de gamle brønde, Abrahams gamle brønde. De brønde er kastet til, og de begynder at grave dem ud, men folket der, som de har bosat sig iblandt, de kommer, og så tager de brøndene tilbage. De vil have de brønde her, selvom de først har kastet dem til. Helligånden siger, Helligånden, hvad vil du med det her? Og det, jeg fornemmer, Helligånden siger klart og tydeligt, det er, at grave brønde er et synonym for bøn. Grave ned, få fat i vandet, få det til at trække op og blive til at være der. De gravede to brønde fri, og det gav kun strid og ballade. Men det, der var i det, der var det billede, som jeg bare blev mindet om, var, der var nogen, som lærte ved at grave gamle brønde, så lærte de noget. De lærte at skulle grave nye brønde. Da de så graver de nye brønde, så får de lov til at beholde dem. På et tidspunkt i historien, der kommer dem, der har været ude at grave, ind til Isak og siger, vi har fundet en kilde. Og i det her billede, der er kilden Jesus. Vandet kom op, og de fik fred omkring sig. Det jeg fornemmer, Helligånden siger klart og tydeligt, det er ikke noget nyt. Vi ved jo alle sammen, hvad bøn betyder. Amen. Men det er nødvendigt, at der er nogen, der vælger at ville grave. Er der nogen, der sætter sig til at grave? Grave ikke bare for sig selv, men for menigheden. Grave dybt, for at vandet kan komme til gode for en hel masse mennesker. Hvad er det, jeg siger? Jeg siger, at der er nogen af jer herinde, som ved i jeres hjerter, at der er et kald, der er en prikken af Helligånden, der siger, jeg vil have dig til at grave. Jeg vil have, at du bruger tid på bøn. Jeg vil have, at du bruger tid på at søge mig. Ikke bare for dig selv, men for kirken. For det, der skal ske. For det, der skal være. Prøv at høre, vi kommer kun dertil, hvis der er nogen, der vil gøre det her. Det er de her mennesker, der ingen ser. Ingen lægger mærke til. Men de er der, og de er bare så vigtige. De er kun lige nævnt ganske kort i historien om Isak, og vi kigger på Isak, men de her fyre, som gravede de her brønde, var faktisk rigtig vigtige. For uden dem, og uden det her vand, der kom, så ville de ikke være i området. For så havde de været nødt til at tage væk. Det leder mig hen til en af mine yndlingssteder i Bibelen. Ezekiel 47. Jeg kan også huske, Rakel, hun hoppede også lige i floden lige med det samme.
da vi var hernede sidst, sammen med Bruno her, der... Fordi der er så mange billeder i det her. Templet, menigheden. Ud fra menigheden løber der en kilde. Jeg vil ikke begynde at læse det hele. Jeg vil bare opfordre jer til at prøve at sætte jer ned og læse, og prøve at kigge på det her som billedet på menigheden. På jeres menighed. Det billede, jeg så, der var et hul i den her brønd, og vandet flød ud. Det flød til det omliggende område. I er placeret midt i Esbjerg. I er placeret her med et formål. Gud har lagt et kald på jer. Jeg kan huske, jeg så et syn. Jeg sad ved siden, hvis jeg må fortælle det for Ole. Det blev nævnt, dengang vi havde fælles kirkelig konference. Jeg sad ved siden af Ole til bøn. Ole, han sad ved siden af mig, og han sagde, han hilste bare lige på mig og rørte mig på skulderen. Det skulle han aldrig have gjort. For Helligånden kom lige med det samme. Og bare viste mig nogle ting. Blandt andet, hvordan dørene sprang op. Hvordan Helligånden trådte ind. Hvordan der skete ting og sager i menigheden. Og jeg tror, det er det. Næste skridt til det her, det er, at der er nogen, der påtager sig hvervet at sige, men Gud, vi skal have din vilje til at ske. Vi skal have vores kald til at ske. Det, som du har sagt, at vi er en del af, lad os blive en del af det, men det kræver, at der er nogen, der giver sig til bøn. Så hvis du sidder der, og du har det her, men jeg er godt klar over det, så er det måske på tide at virkelig give sig til det. Men i Ezekiel, der løber det her vand ud. Der er to sider i den her ting, som Ezekiel beskriver. Der er den personlige ting med det enkelte menneske, der træder ud i strømmen, som er fra menigheden, som er fra Kristus. Helligånden dybere og dybere og dybere. En overgivelse. Men det, som jeg synes, vi skal lægge mærke til her, det er, hvad det her vand, som flyder ud fra menigheden, det gør, når det kommer ud i området. Der vokser træer, der bærer frugt hele året. Der er helbredelse i deres blade. Der er frugt, det vil sige mad til opretholdelse af liv. Der er helbredelse i bladene. Det flyder ned i menneskehavet, i salthavet, hvor der ikke er noget liv. Og når det kommer derned i, så bliver der liv, fordi at vandet bliver godt og fersk. Det er det vand, som flyder ud fra menigheden. Hvor er menneskehavet omkring jer? I bor lige midt i det. I har hele Esbjerg by. I er sat her med et formål. Der er masser af billeder her. Der bliver fanget fisk. Det ved vi jo alle sammen, hvad betyder i overført betydning. Jesus han siger til disciplene, følg mig, og jeg skal gøre til hvad? Menneskefisker. Hold da op. Fisk, mennesker. Det vil sige, noget af det, som det her gør, det her vand, det gør, at vi kan fange mennesker i overført betydning. Ikke noget med lasso og net og alt det her, men gå ud og fange dem for Jesus. Ud og fortælle dem om Jesus. Amen. Det er noget af det, som jeg fornemmer. Som jeg sagde i starten, jeg kender ikke jeres historie. Jeg ved ikke, hvorfor Pinsekirken blev startet. Men jeg tror 100% på, at Gud har et hjerte for jer. At Gud har et hjerte for den, ikke bare den enkelte, men jer som fællesskab. Og han længes efter. Det her, det er ikke en løftet pegefinger. Fordi samtidig med, at jeg har det her billede af den her brønd og alle de her ting, og jeg har den her, hvor jeg siger, jamen jeg ved, at hvis I går tilbage og begynder at grave brønden, får vandet op, overgiver til bøn, så har jeg det her bagved det hele. Nu vil jeg prøve at vise jer, hvordan det ser ud. Det ser sådan her ud. En person, der sidder sådan her og kigger på jer og smiler.
Og jeg ved, hvem det er. For jeg ved, det er Guds hjerte for jer. Han fryder sig. Han glædes over den enkelte, men også over menigheden. Hvorfor? Fordi han kender jeres hjerner. Fordi han ved, i hver enkelt af jer, der er et ja til ham. Til hans søn. Amen. Han frydes over det. Ved han, at vi er skrøbelige? Ja, han kender mig. Han kender alle mine fejl. Han kender alle mine fejltagelser. Og alligevel, så er jeg elsket. Og vi har alle sammen, vi har lavet fejl og gjort fejl. Vi er alle sammen gået fejl. Der er ikke en af os, der kan rejse op og sige, jeg har aldrig nogensinde gjort fejl. Jeg har aldrig syndet. Det er der ikke en eneste af os, der kan. Men på trods af vores skrøbelige kød, så står Gud og smiler på grund af Jesus. Han står og smiler. Jeg elsker at læse det her, hvor der står, at Gud han danser af glæde over os. Jeg kender ingen andre religioner, der fortæller, at deres Gud fryder sig over dem. Det er tværtimod en over nakken, og du skal. Men min Gud, han elsker mig. Han elsker dig. Han fryder sig. Han smiler. Han danser af fryd over os. På trods af vores skrøbelige kød, vores umodenhed, og hvad det ellers kan være til stede. Jeg er ikke der, hvor jeg vil være, men jeg er på vej. Og jeg ved, at Gud ønsker præcis det samme for jer, som han altid har gjort. Så det billede, I ser, det er det billede, I bliver til. Hvis I kigger ind i ordet, og ser det billede, som Gud har for jer, så kan I blive til det Gud, vil I skal være. I sat ham et formål. Amen. I sat her i et menneskehav. I er en brønd. Som menighed. Og der er vand i den brønd. I har mulighed for at røre mennesker. Fordi I har liv. Gud kigger på dig, og han smiler. Hvis du sidder her i dag, og du føler det her, jeg ved, at jeg egentlig skulle give mig til det her med at bede. Så vil jeg give mulighed for, at du kan komme frem, og jeg vil gerne være med. Jeg ved også, at min kone vil være med til at bede for dig. Fordi de her, det er en enorm vigtig funktion i en menighed. Det er en af de vigtigste funktioner, og alligevel så er det noget af det første, der bliver glemt. Så hvis du er her i dag, og du bare ved i dit hjerte, at du er kaldet til bøn, bøn for menigheden, bøn for byen, i dit eget lille kammer, så er du velkommen til at komme frem. Jeg ved ikke, om vi skal...